Så kører jeg bare en. Tror jeg ikke. Jeg har læst en bog, jeg står og ikke lader sig handle med. Det gør heller ikke noget. Jeg har ingen penge. De er så heller ikke fange. Det står også i den bog. Det er en rigtig møgbog. Hvad hedder den? Det kan jeg ikke huske. Det var en skam. For den vil jeg nødlæse.